Jeg er faret vild i skoven. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Jeg tror bare, jeg vil gå lidt den vej. Jeg synes, det er sådan en smuk sti. Jeg går op på de døde. Silla? Nej. Silla, jeg kommer lidt over på den. Jeg skal gøre den. Hvad sker der? Jeg ved ikke, hvor jeg er! Undskyld, Frank! Undskyld!